klar? Det er mit memler. Okay, klar. Jamen, jeg hedder Kasper Schmidt. Jeg skal fortælle lidt om motivation som en del af noget undervisning, undervisning om medarbejdere. I min case så er I nye konsulenter. En del af UVL-forløbet, der skal ind og vide lidt om de 5 do'er. Vi er kommet til det, der hedder mentalt klar. Det er at have det rigtige mindset. Og der er altså valgt at ville undervise jer lidt og fortælle jer lidt om motivation. Og jeg har egentlig en forventning om noget interaktion mellem jer og mig, fordi at jeg har 4 slides med, og det kan blive en meget, meget hurtig præsentation. Men det kan også blive en lang og spændende diskussion, når der er sådan der interaktion mellem jer. Så jeg har prøvet at begrænse mig, og så har jeg prøvet at lave nogle ting, så jeg har lige en kort indledning, hvor jeg fortæller om, hvad det er, at jeg ser motivation, hvad det er, og hvordan det kan være. Og så har jeg egentlig sat det op på nogle teorier, og så har jeg til sidst koblet det på nogle real-life mennesker. Nu er det ikke med navns nævnelse, men det kan også godt være, at I havde nogle tanker. I kunne spille lidt med, hvad I ser som en klassisk motivation. Men det er sådan lidt det. Motivation kan man som sådan dele op i både indre og ydre styring. Hvordan er det? Hvad er det, der får mig til at ville bevæge mig i en retning, hvor jeg gør en forskel i et eller andet regi? Så for dem er der gerne læse, det er over til venstre. Men altså, så jeg tror, vi fejlagtigt, mange af os i hvert fald, har en tendens til at se motivation som værende indre styret. Men i princippet, så er det jo mig som medarbejder, der gerne vil have dig som konsulent til at flytte dig i en vis retning ud fra et formål. Jeg vil gerne have dig til at øge salget ud med en kunde. Så hvis man kigger så lidt på det med et lidt andet perspektiv, så kan man så sige, okay, så hvorfor er det, at du skulle vælge og vil flytte dig den retning, jeg fortæller, du skal? Det kunne jo være frygt, for eksempel, hvis man skal starte lidt med nogle af de negative. Det kan jo godt være, at jeg siger, at hvis ikke du gør det, så har du ikke noget job, så trækker jeg din bilnøgle, og så vælger du at gøre det af den årsag. Det kan også være belønning, at jeg vælger at sige, jamen hvis det er sådan, at du går ud og gør det her, jamen, så er der noget bonus, der, hvis du når din porteføljemål, det kan være noget succes, det kan være noget teammål, hvis du er en del af et hold. Men det er de yderfra kommende ting, der gør, at du vælger at ville flytte dig i en given retning og gøre noget bestemt, eller ændre din adfærd. Og når der er, at motivation, det hænger jo meget, meget sammen med adfærd, så det er jo svært, fordi mange mennesker, eller de fleste, vi er alle sammen forskellige der og den. Så vi har forskellige bevæggrunde for at gøre det, og hvorfor vi gør det. Den indre motivation, det er lidt mere, hvis jeg gerne vil opnå noget anerkendelse, hvis jeg gerne vil være, altså hvorfor gør jeg det? Det giver mig en følelse af velvære. Jeg har en vindermentalitet, der jeg vil være nummer 1. Det kunne være hvad skal man sige, en indre dialog, der gør, at jeg vælger at styre det for mig selv. Ja. Så er jeg kommet lidt på det at være mentalt klar. Den første do i de 5 do'er, som vi arbejder meget med i det her karate coaching regi, hvor jeg har skrevet nogle eksempler på, at det handler om at have det rigtige mindset, når der er, som du er ude i kunden. Det handler om at være klar og skarp på, hvad er det, du vil. Hvad er mit formål med at stå her? Så kunden føler, altså her står jeg over for en mand, der er stolt af det koncept, han kommer med, og det lyser ud af ham. Han har en rigtig god energi. Så hvis I går ind og kigger, så har jeg listet nogle eksempler op her, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, hvis det var sådan, det bliver så ikke i dag, men på et senere tidspunkt, at vi går ind og kigger på, så hvad betyder det for jer? Hvad er det, der gør, at I for eksempel får lyst til at flytte og bevæge jer i en given retning? Gør en ekstraordinær indsats. Hvorfor sidder man nogle gange om aftenen og retter et tilbud? Mens konen står og skælder en ud, så har man måske en motivation. Er det fordi chefen han er på nakken af mig, eller er det fordi jeg har lyst til at vil gerne gøre en forskel i det job, jeg består? Så man prøver at gå ind og belyse motivation og motivationsretning. Jeg vil inde og kigge, den er 70 år gammel, det er en masse også behovspyramide, den har jeg ligesom koblet ind, det mener jeg faktisk, den er vigtig i det her at sige, selvom jeg mener ikke, der er lavet noget, der er bedre endnu. Den bygger lidt på, at du starter med de nederste behov, og så får du dækket dem efterhånden. Du går ikke op til et behov nummer 2, før behov nummer 1 er dækket. Så du starter med de fysiologiske behov, så hvis du er sulten, så går du ikke ud og søger noget tryghed eller noget social kontakt. Den er egentlig rigtig god at sætte sammen med en anden, også rigtig gammel teori, der hedder Hertzbergs motivationsteori, hvor der er sådan, der er noget, der hedder vedligeholdsfaktorer og motivationsfaktorer. Hvad er det, der gør, at vi gør noget, en forskel? Og det er typisk heroppe, at vi vælger, hvor det er sådan, man får noget anerkendelse, eller selvrealisering, at jeg gør en forskel, jeg er noget. Det betyder noget, det jeg gør. Det er deroppe, vi flytter, det er der, man flytter mest.
Så det er ikke fordi, jeg har en god arbejdsstation, at jeg vælger at gøre en forskel på mit arbejde. Det er ikke fordi, jeg har en flot bil, eller får en god hyre, en god løn. Løn er tit perspektiv. Så hvorfor vælger vi at gøre en forskel? Så er det kigge lidt på, at der er også noget, der hedder en motivationsretning. Der er mange, der vælger at vil opnå noget, eller undgå noget. Og det vil jeg gerne have, at vi tager med ud, når der er sådan, vi er ude på kunden. Og hvis man skal oversætte det til engelsk, så er det jo pain og gain, opnå og undgå. Og det, som man siger i teoriens verden, eller i det tillærte stof, det er, at 20 gange der er mere tryk på at undgå. Så det er jo vigtigt, når vi står ude ved en kunde, at vi vælger at sige, så hvis vi afkoder en pain hos kunden, så hvad er det, han forsøger at undgå? Hvad er det, der gør ondt på ham? Hvorfor er det, han vil gøre noget andet? Så gå ind og tryk på det billede, og så sige, så hvad er det, vi kan gøre forskel på dig? For dig. Og hjælpe dig i din situation, hvor er det karas. Ikke at sætte konkurrenten i et dårligt perspektiv, men at belyse de situationer, hvor der er sådan en kunde kan få en forskel. Ja. Så hopper jeg om på den sidste slide, så det her I gerne må være sådan lidt aktive. Nu skal jeg lige løbe det hurtigt igennem. Jeg har defineret nogle sælgertyper, jeg har skrevet heroppe. Altså hvor jeg så ser, og det er nogle klassiske sælgertyper, som jeg ser bor i vores organisation i dag. Hvis I gik rigtig godt efter, så ville I måske også kunne kende nogle af dem, som er i jeres organisation. Jeg ved i hvert fald, at du fra Holstebro arbejder tæt sammen med dem, som jeg har brugt til at perspektivere på en af rollerne lidt. Det kommer lidt på bag. Det her, I gerne må spille ind. Det her er sådan lidt de 7 sælgertyper. Der findes garanteret rigtig mange flere. I kan også komme med nogle idéer til, hvad er det for nogle sælgertyper, vi har. Men hvis man går ind og definerer, hvad det er for en sælgertype, vi har, så kan man måske også sige, så hvad er det, der motiverer ham? For det er det, der er spændende ved mennesker, det er, at de er forskellige, og skal måske motiveres forskelligt, eller det skal vi. Nu har jeg skrevet, jeg løber lige kort igennem, så har jeg skrevet rookie, det er sådan det nye, det er den unge, det er Wirtz-sælgeren, kan man sige, hvis noget findes for dem, der er fat i Wirtz. Er der nogen af jer? Men det her, der kommer ind, hans motivation, han er den nye, den unge, han har ungdommens energi, ikke? Han kommer ind, han er klar på at blive, det er så længe siden du har været der, eller? Men han kommer ind med en god portion energi, er klar på at lære, er klar på skolen, og har en helt åben rygsæk, han er klar til at modtage ny information. Så han vil gerne opnå ny viden. Det er sådan lidt det, der driver ham i hans motivationsretning, og det driver ham til hverdag. Ja. Så er også en klassisk, nu skal vi ikke, men det kunne også være en, der bor i Holstebro, og der er kundens mand. Altså det er sådan lidt, nu er vi mere, hvis I tager de 6 næste her. Ja, så kun 5. De 5 næste. For det skarpe øje, så kunne det være der. Men der er så kundens mand. Det er også en sælgertype, man kan sige. Hvordan skal man motivere ham? Hvad skal man gøre for at få motiveret kundens mand? Altså, en af de ting, jeg i hvert fald oplever, det er, at I skal være opmærksom på, når I kommer ud. Hvis I får meget kundens mand, så vil I jo have en tendens til at være bange for, at avancen kommer over 30. Så skal man passe på, at man ikke snyder kunden, fordi det er jo ham, vi servicerer og supporterer. I princippet er vi jo næsten ansat af ham. Ja. Er det egen fordom, du ender tale om det, eller? Egen observationer vil jeg hellere sige, men hvad tænker du til fordom? Synes du, har du? Så vidt jeg fik udtrykt mig. Jeg tænker, er det konsulentens egen begrænsninger, du tænker, når du siger det sådan? Ja. At det bor i os selv måske? Ja, jeg tænker, det er jo indre styring af motivation, så hvad er det for en... Jeg vil lige spørge, kan I genkende kundens mand? Den sælger man måske ikke kalde kundens mand. Er det en, man kan genkende? Ja. Kan du genkende? Jeg vil ikke sætte navn på, men jeg kan da godt genkende nogen. Jeg kan da genkende nogen i dem alle sammen. Og det jeg tænker på, det er, at man skal være opmærksom på, når man som konsulent, som jeg, når I skal ud, når I er klar for at gennemføre det her kursus, være opmærksom på, at når I kommer ud til kunden, så er I kadrassesmand, I sælger vores koncept, og I skal være påpasselige på at gå for langt over for kunden. Altså, hvis du giver kunden en lillefinger, så har han måske en tendens til at rive en arm af. Og I skal også være opmærksom på, hvis I siger, at det kan jeg selvfølgelig godt klare, jeg leverer, og I kan få det hele i morgen. Ja, så har kunden en forventning, så opstiller man en forventning, man måske ikke kan efterkomme. Og i sidste instans, så ender det med en skuffelse. Ham skal man sidde tæt på. Ham skal man som mig, som leder for sådan en, jeg skal være klar på, hvad er han for en, og hvordan er han, og hvordan skal han ledes. Men hans motivationsretning er helt klart at løse kundens udfordring. Ja. Er der spørgsmål til den? Ja. Så har jeg skrevet struktur for sidst. Jeg kan også godt måske have fundet nogle bedre navne, men det er sådan lige den, jeg fandt.
Det er den konsulenttype, der er ekstremt god til at kode på en rabataftale. Han er god til at sætte det hele i rammer og struktur, og nogle gange kan det have en tendens til at blive lidt firkantet. Det skal I være opmærksom på, det skal I være påpasselige med. Men det er rigtig, rigtig godt, når man snakker sammenhængsaftale, pris og rabatstruktur og koder på kunden, så de forventninger, man har i aftaler, man laver med kunden, om kørsel og fragt, og hvad man ellers tilbyder den pakke, vi kommer med, det er kodet indlagt ind i systemet, så det er super, super godt. Pas på, at hvis man lægger alt for meget over i den kasse, så kan man blive for kasseagtig, så er man måske ikke den gode til at skabe relationen eller kontakten med kunden. Spørgsmål til den her, og kan I genkende sådan nogle profiler, nogle typer? Altså jeg er hunter og farmer, og hvor er vi henne? Altså der må du godt. Ja, og sæt det på os. Jeg tænker ham, han er meget farmer. Ja. Så har vi ham, der tænker, Kampen har jeg kaldt ham. Ham, der tænker i de store, det er også måske en i Holstebro, der bor deroppe, men det at man tænker, så det er også en profiltype, hvor det er sådan, at han løser kundens udfordring. Han har sådan en tendens til at kunne se, så hvad er det, at altså, han er solution provider, han kan se løsningen, han tænker rigtig, rigtig langt. Og det er en kæmpe fordel for dem, der skal arbejde med store kunder, komplicerede sager, større opgaver, det langsigtede salg. Så det skal I være opmærksom på, hvis I går ind i det. Det kræver en helt speciel profil at være den type sælger. Vi har noget, vi kalder en diskprofil i Carlas. Det er alle sammen været igennem i ansættelsesøje med. Og man kan sige, at han er meget, meget stolt, ham der kan. Han har en tendens til at være rigtig højt på scenen, så han er meget ærekær på det, han laver. Hvis det er, nu karikerer jeg dem som ekstremer, men hvis man er højt på den her kamp og solution provider, så kan man måske have en tendens til at blive meget højt på scenen i en diskprofil. Og være ærekær i de opgaver, men man er måske ikke god til at håndtere kritik. Det vil jeg opfordre jer til at være. Så kritik er jo noget af det, man skal tage til sig, fordi det er mulighed for at lære nyt og agere anderledes i den fremtidige verden. Ja. Så har jeg ham, der er relationssælgeren. Det er ham, der er ekstremt god til at skabe tillid mellem mennesker. Det er jo det i princippet handler om, ikke? Når man er ude ved en kunde, at man får skabt noget tillid, så er der grobund for salg. Og det er det, I bliver målt på, det er det, I skal levere. Så I skal dyrke jeres relation. Jeres netværk skal I pause den. At relationssælgeren, han bygger den der bro mellem kunde og Carlas. Det er ham, man skal være opmærksom på. Ham skal jeg være opmærksom på som leder, ikke at miste, fordi han er faktisk rigtig, rigtig svær at erstatte. Det er ham, der får skabt noget ude ved kunden, og kan måske også trække kunder med, hvis han skifter job. Han har en meget, meget stærk kundevinding. Han motiverer sig, nu har jeg skrevet en coach, en chef, men motiverer sig af en chef, der giver ham lov til at agere, som han gerne vil. Giver ham frihed og råderum til at agere derude. Så hans motivation er jo lidt at få han vil gerne opleve helheden i hverdagen og trives i hverdagen. Den sidste, jeg har, det er vinder. Jeg har lige et spørgsmål. Ja, jeg har. Ser du, der er nogle ligheder imellem den her relationssælger og så kundens mand? Ja, det gør jeg. Jeg ser nogle ligheder, men jeg ser egentlig også, nu har jeg karikeret dem, så hvis de bliver ekstremt, så ser jeg også nogle store forskelligheder på to. Ham herovre, altså jeg vil være, jeg skal sætte navn på, så det her er Flemming Madsen og Flemming Mortensen. Så jeg vil være rigtig, rigtig bekymret for at miste en, der er relationssælger. Ham, der har tilliden, ham, der bonder ekstremt på det. Det er ikke sådan at forstå, hvis det gør, giver han også bare, han vælter lidt over den. Så mit spørgsmål, hvad ser du af lighed der mellem de to her? De har stærke relationer, stærke bindinger til kunden, begge to. Altså det har de. Det er jo klart begge to, altså kunden vil jo vælge dem begge to. Men det er jo de to her i tilfælde af, når vi går tæt på. Hvis vi skal lave for eksempel et kundearrangement, så er det de her to, der trækker flest ind til et kundearrangement. Det er de to, hvor der kunden ikke ringer ind og siger, jeg bliver for syg, eller jeg bliver syg, jeg bliver forsinket, jeg bliver. Dem vi kender alle sammen, der sådan lige. Altså holder vi et kundearrangement med 20 mand eller 20 invitationer, så ved vi altid, så kommer der 15-18 stykker, ikke? Og så kommer der nogle dårlige undskyldninger for de sidste 5. Det er sjældent på kunderne de to. De har den stærkeste relation. De har opbygget en tillid gennem, og det er jo gennem en menneskelig adfærd. Ja. Jeg må tilbage til pistolsælgeren, til vinderen. Han motiverer sig ind. Og man skal bare være opmærksom på, det er fedt med konkurrence, og det skal vi virkelig, det vil vi også gerne, Carlas. Det driver vi, vil det rigtig gerne. Vi skal være opmærksom på, at hvis der er en vinder, så er der også nogle tabere. Så det må aldrig være på bekostning af hold, eller team, eller Carlas. Men hans motivationsretning karikeret helt op i toppen
af en skala på 0 til 10, altså, hvor 10 er det højeste, der vil han jo vinde for det. Dem har vi også nogle gange. Der er også nogle af jeres profil, der indikerer, at de er vindertyper. Det er så mest her. Der er ikke noget derovre. I beslutninger her. Ja. Tænker du, at en vindertype også kan være andet end en pistolsælger? Jeg tænker, at den her er ikke så stringent, at der ikke kan være kombinationer mellem de to. Jeg havde faktisk tænkt på at lave, nu kan I jo så give et indspark, jeg synes, det er en god idé, men at skalere den her fra 1 til 10, så man kunne også lægge nogle konsulenter ind, for det er rigtigt nok. De har jo alle sammen noget af det hele, og det er heller ikke sikkert. Det kan også godt være, at der skulle være en her og en her. Nu er det sådan en blød opstart, taget udgangspunkt i nogle af de mennesker, eller de kollegaer, I kommer til at arbejde sammen med. Så det vil være et værktøj til fremadrettet. Jeg kender ikke så meget af de jyske konsulenter, der de er i øjeblikket, Paras. Men det er det tager som udgangspunkt, de konsulenter, jeg har lært. Der er også en enkelt grøn. Så den tager lidt udgangspunkt i de mennesker, vi har med at gøre i dag. Ja, så. Kunne man forestille sig, at de der roller der var kombineret? Ja. Altså, at du for eksempel havde en pistolsælger og samtidig kampsælger? Alt afhængig af situationen? Ja. Hvordan? Den var... Hvordan? Er der ikke nogen tusser til tavlen? Har du nogen? Jeg kan godt lide tanken der også. Men for lige at svare på det spørgsmål, så vil jeg sige, selvfølgelig kan den også være situationsafhængig, alt efter hvad for en kunde man som konsulent møder, eller hvad det er for en situation, man står i. Hvis du står ved en kunde, så kan det jo godt være, at du er i gang med noget, eller du skal i hvert fald kunne håndtere flere af de her grupperinger, du er i gang med. Hvis du står ved en kunde, du er i gang med at sælge noget solution provider, så er der lige pludselig, der åbner sig en mulighed for at lave et pistol til, eller hvad skal man sige, der kommer opstår en situation, så du skal jo hele tiden være omstillingsparat i din hverdag ude med kunderne. Ja, godt spørgsmål. Andre? Ser I nogle typer, der er udeladt af det her? Om vi ser nogle typer? Nogle typologier, der måske ikke er med i det her, som I tænker, det her det er en klassisk sælger, Kasper, har glemt? Nej, det er ikke. I min verden, der synes jeg, at det dækker meget godt, men det er da rigtigt, der er nogle af de der godt kan kombineres på kryds og tværs. Som jeg ser. Du kan godt have en nogen, nu kan jeg ikke læse, der står uformet, eller hvad står der? Ruby? Der er jo en Ruby, der er den unge... Uformet. Altså, der kan godt være nogle af de der uformede sælger, der er meget målrettet, og der er pistolsælger. Han er død for dem, der sidder langt fra. Ja. Den kunne jeg da godt tænke mig lige undersøge, fordi du kan jo godt være meget målrettet, men ubevidst inkompetent. Det kan du godt, ja. Kan I følge mig i det? Ja. At de vil jo rigtig, rigtig gerne. De ved bare ikke, de ikke kan. Så de spørger om... Kan du give nogle eksempler? Jo, men der snakker vi jo situationsbestemt ledelse igen, at hvis vi tager S1 for eksempel, eller at du er på et U1-niveau i situationsbestemt ledelse, og så... hvad er det? Det er jeg i gang med. Netop at du er meget begejstret, du er Rubin, der kommer ind, du har motivationen, den er i top, men du har ikke kompetencen. Så du løber derude, men du er egentlig ikke klar over, at du ikke kan. Så det er en beskrivelse af den her U1'er. Det kunne være godt at have nogen, der mangler selverkendelse. Også det, yes, ja. Og det er jo også det er ret i, at man ikke ved, hvor man selv kender din egen svære sider. Ja, du ser måske også dig selv mere kompetent, end du egentlig er. Ja. Det går sagt på den tendens. Det er lidt sådan lidt set udefra ind på nogle medarbejdere, som jeg kan se som nogle typologier, måske, som er en 5-6 klassiske sælgertyper. Og meget karikeret op. Vi skal også være med. Men hvad skal vi bruge? Er det for at dele vores sælger ind i? Det er jer som konsulenter, der skal se, så hvad er det for nogle psykologier, der bor ude i det marked, vi møder? I kan også se det sådan, når jeg nu er ude ved en konsulent, eller ude ved en kunde, så kan jeg møde en, som er rigtig stærkt inde ved en kunde. Jeg kan jo, hvis du kommer ud ved Ene Marke Petersen, så vil du jo se, det kan godt være, at du møder en, der du får bare gang på gang, får du afslag ude ved kunden. Det kan jo godt være, fordi ham, der kommer fra det konkurrerende, har en relation, der er så stærk. Den relation bliver også god til noget familiært. Det støder vi også ind i en gang imellem. Så, okay, så der er en fætter, der er ansat ved et eller andet, der gør, at vi ikke kan komme ind. Så man ikke tager det ind. Den frygt, det afslag, man får ude på, men man tager det ikke ind
Men man tværtimod, så okay, så siger man, okay, jeg skal navigere anderledes ud af den kunde. Det er en tanke med det i hvert fald. Men vi kan også møde de her typologier hos konkurrenten i hvert fald. Ja, for jeg sidder og tænker, at det er for meget ledelsesaspekt, men det er jo så fordi, nu er jeg medarbejder. Det skal jeg selvfølgelig lige ind i, eller konsulent. Ja, der var også en kombi. Jeg vil jo gerne have noget sparring på det, jeg synes... Jamen, vi kan godt braille lidt videre på den, fordi det der med, at det er jo at finde den bedste udgave af sig selv, i forhold til dig, i forhold til din konsulent, få den bedste udgave af ham til at yde den marked. Finde den fra medarbejder. Jeg lige løfte lidt for, at jeg arbejder på, og jeg skal have en ny konsulent med til Kolding-området, jeg arbejder på at få lavet en disk på ham, på den der, og på den der. Og så sige, så hvad er en, fordi det er 2 yderpoler i Vest-konsulentgruppen, som siger, okay, så hvis man får 2 diskprofiler, og man sådan ligesom chunker dem sammen, så siger, hvad er det bedste? Hvad er det for nogle motivationsfaktorer, der gør? Hvor bor deres energi? Hvad er det, der gør, at de vil løbe den ekstra mil? Og så prøver jeg at sige, så rekruttere ud fra det grundlag. Så siger okay, jeg søger efter nogle kriterier, som er rigtig gode i vores forretning. Så de 2 kan man ud fra en diskprofil måske. Men man kan godt finde ud fra en diskprofil. Men hvordan motiverer du ham så til at være endnu mere motiveret? Ja, så der vil jeg tage udgangspunkt i 2, jeg kender rigtig godt, som har nogle, som jeg, så kan jeg jo kalde den en eller anden struktur og en relation. Og så sige, tage de 2 perspektiver med ind, og så sige, okay, så kan jeg bruge det. Det virker i den region, i Aarhus region i dag. Kan jeg tage det ind og implementere det i? Men der er også, vi har jo lært med motivationsfaktorer, hygiejnefaktorer og skelne med dem, og hvad kan vi, og nogen tænder, jeg vil da sige en pistoltænder, jamen det er meget hygiejne, vi er over i der, af faktorerne på en kortsigtet motivation, hvor nogle af de andre, jamen det vil være de rigtige motivationer, Skiben Anders Nielsen, som siger, jamen jeg vil godt noget mere end bare være konsulent, jeg vil måske gerne være noget karm. Altså man har noget overbygget, du kan bygge på af en motivation fra. Altså det er jo meget med det individuelle menneske, ikke? Du ender. Men min tanke var at prøve at lave en skabelon. Og det ved jeg godt, den bliver ikke mere end en vejledning eller en kassetænkning omkring det. Så. Der var et spørgsmål mere fra sidelinjen. Jeg synes jo, det er en god, rigtig god måde at dele sælgerne op i de typer der. Når man så, eller hvis man nu, og det kan man jo, dele kunderne op i nogle typer, måske ikke tilsvarende, men i hvert fald i nogle kundetyper, så man kan begynde at se miskmask med dem der op imod. Så sige, jamen, vi har i princippet delt vores sælgere sådan op i de der kasser der, og hvilke kasser passer bedst op mod de forskellige kundetyper. Det kunne jo være med til sådan ligesom at ryste posen, både op mod kunderne, men også op mod konsulenterne og se, hvad er det for nogle kundetyper, de har, i hvilken retning skal de motiveres. Du kunne godt vende spejlen op og så have en kundeside, og så sige, hvorfor er det den her typologi har det svært med den her kundeemne, og så sige, okay, så er du inde over den besværlige kunde, og hvorfor er det, han rammer mig på nogle af mine værdier, hvis der har jeg måske specielt den her, hvis jeg lige skal at sige, hvis du er meget, meget strukturorienteret, strukturfascistagtig, så har du har det svært med kunder, har ikke svar tilbage. Der kan du godt have. Ja. Det kunne i hvert fald billigt give nogle udfordringer. Ja. Og så kunne man perspektivere det over på den svære kunde. Ja, der var lige noget fra en god kollega, der skrev noget. Der er bare tagelser. Kan jeg lige skyde den op af? Jeg vil da gerne lige gå videre på den der, for jeg tænker da netop, at vi kan da se nogle synergier i, hvis vi parer konsulenten op mod en kunde, der måske ikke vil Karl Ras så godt, at der måske er nogle modpoler, og kan se det ud fra den profil, hvis de har forskellige profiler. Og så er det egentlig der, at vi kan konstatere, jamen prøv at høre, det er modpoler, der, altså det er meget lille salg, og det skyldes måske, at det er 2 modpoler, så de arbejder væk fra hinanden, i stedet for at være op og skabe relationer. Så på den måde det kunne visualisere nogle ting. Ja. Ja, det er egentlig for at holde lidt med Maslows, man kan dele den op i fysisk også, den er jo både kritiseret og blevet også meget anerkendt før i tiden. Man kan udfordre den på mange ting, men egentlig for at give det med motivation, adfærd, præstation. Det er egentlig det, du skal ind og finde ud af, for at have motiverede medarbejdere. Ja, det er nok, og skabe den adfærd, og så hvis du får den adfærd, så skaber det også præstation ude i marken, ikke? For ligesom at dele det op i et tagfald. Det hjælper ikke bare, at du har en rigtig adfærd, men hvis du ikke er motiveret, jamen, så skaber du sgu ikke præstation. Det er jo bare for på vores niveau måske at holde det simpelt, så finde ud af motivationen i medarbejderne. Yes. Det var faktisk alt herfra. Tak for god ord. Så er det ind til frokost. Så lad os lige køre bordet over til farven. 24 minutter. Grøn. Grøn lyder meget interessant. Og et kæmpe emne at tage ud på. Grøn. Tak. Ja.
Jamen, så lad os få sat ord på, så lad os starte med dig, Lars. Jamen, jeg synes, det var... Nu interesserer mig rigtig meget med mere medarbejdere, også hver en læser i det. Og jeg synes, det er en kæmpe inspiration at finde motivation med medarbejdere. Og vi havde en længere snak med Tina Siler faktisk her, for ikke så lang tid siden, hvor det gælder bare for dig om at finde den bedste udgave af dine medarbejdere. Altså, hvis du får det, så får vi også det der. Det kan jo binde op i mange ting, og det er jo super vigtigt. Du har motiveret medarbejdere. Der er de bare individuelle hver en, hvordan de motiveres. Jeg giver dem samme pitch, alle 4, jamen 2 af dem bliver måske motiveret, og andre de går ud med hovedet ned under armen. Så det er bare så sindssygt individuelt arbejde. Ja. Så, og det kan være, at man skal slække, og det skal være, at man skal give dem snydeslag, men det er med at finde, hvor fanden skal man lige trykke ind for, at de lige har det ekstra gear, ikke? Så emnet her er super interessant, og det kan noget jo godt, hvis vi skal lave sådan noget, eller noget vil jeg meget gerne være med i det. Tilbage til dig, jamen jeg synes det var rigtig godt, også fordi vi bliver inddraget. Det er også det greb af det har jeg med til at sige, at jeg synes det var rigtig godt. Ja, du er bare dig selv, stille og roligt. Der er sgu ikke meget, der kan slå dig ud af kurs, tænker jeg. Du havde ikke det der, måske, eller mig, men det var egentlig bare lys brug på. Vi når det igennem, og jeg vil gerne have jer med i det, og så er man ligesom også forberedt, det synes jeg er godt på, at det er en fint, der sgu ikke nok bare sidder og laver, så må man også lige være lidt med, ikke? Jeg synes, det er godt. Tak. Jeg synes, det var godt. Jeg synes, det var rigtig godt, at du har brugt så mange ord og forklaret og gestikuleret samtidig med, at du brugte ganske få slides der. Det personligt, så kan jeg godt lide det. Jeg synes, du er god til at få os med, specielt her til sidst. Det havde du også fortalt, inden du gerne ville, så det var rigtig fint. Jeg synes, det var godt også lige, at du lige ramte sat scenen, lige hvem du var og hvad formålet var. Jeg synes, det var godt. Ja. Tak. Du skal ikke have flere superlativer. Nej. Superlativer. Ja, det er godt. Bare lidt ord. Kan du lige forklare? Hvad vil du sige? God intro. Så var der lige afsted, hvad vi skulle, hvad formålet var. Det synes jeg godt. Gode eksempler. God forklaring til eksemplerne. Man kan sige, hvis der er et minus, så at du kigger meget på kamp og hele. Okay. Men det gør ikke noget, altså. Jeg tager sådan noget mig selv, men... Nu fik du meget opmærksomhed. Før jeg stod der lidt slappe af. Og det er rigtigt, det gik meget med de to. Men altså, jeg synes det er generelt meget roligt, meget sådan levende i det, på en... Det er jo ikke lidt jysk måde, men bare på en god måde. Er det mig? Ja, jeg har sat punktum. Jamen, jeg havde en rigtig god oplevelse med din præsentation, Kasper. En god indflyvning, forklaring. Du er levende, når du står i billedet og får opmærksomhed. Jeg tror også, du selv mærkede, at vi var på dig. Altså, du havde sgu vores opmærksomhed. Det tænker jeg, det er kvad den her levende måde, du underviser på, eller viderebringer budskaberne. Godt kropssprog. Du må bruge dine arme, uden at det bliver for voldsomt. Vær opmærksom på, når du laver nogle konstateringer, altid brugte du for eksempel. Vi har alle lavet en disk. Jeg har ikke lavet nogen disk for eksempel. Så lige nogle konkretiseringer, hvor måske det ikke er konkret. Det er der, hvor jeg ser, at du måske skal have opmærksomhed på det. Men ellers super. Jeg vil være glad for at modtage budskab fra dig på det her niveau. Så der sætter jeg lidt på. Yes. Ja, så. Jamen, der er jo sagt mange af de ting, som jeg også allerede havde noteret. Jeg synes også, din måde at rammesætte det på var rigtig god. Jeg kom lidt til. Sagde du ikke, det var gulbælte? Nej, det kan jeg ikke sagt. Du sagde, det var gulbælte? Nej, det kan Vi har det på... Ja, det tror jeg faktisk, jeg sagde. Prøv at se. Du sagde, det var gulbælte, og det første, der faldt mig ind, det var, at der stod grønbælte, ikke? Så tænkte jeg, okay. Det er fint nok. Så du har nogle rigtig gode slides. Jeg kan godt lide din måde, du har bygget sliden op på. At du faktisk, selvom du har 3 som vinkler, så var det på en måde, så at det var nogle symboler, som man meget hurtigt kan... Det er meget visuelt. Så det er en rigtig god måde, du har fået decifreret pensum-slidene på over i din egen måde at bruge dem på. Det synes jeg, du gør rigtig godt.
du har nogle gode pauser. Du har en god retorik. Når du taler, så bruger du faktisk ikke særlig mange bandeord og ord, som måske nogle gange kan komme til at støde folk. Man kan sige, det er alt afhængigt af hvilket forum vi er i. Vi vil nok kunne tåle en del her, ikke? Men generelt har du faktisk en rigtig god retorik i den måde, du taler på. Som ikke er stødende, men som er sådan en rolig måde at tale ind til os på. Og det er du faktisk rigtig god til. Og du holder pauser. Selvom du ikke stiller spørgsmål, så holder du en pause.